Ja. Var du god? Er du klar igen? Værsgo. Så. Det var godt. Det var godt. Så skal vi prøve noget helt andet. Ikke? Kan du huske den her? Dygtig. Dygtig. Ja, det var flot. Dygtig. Sådan. Super god. Dygtig. Så flot. Ja. Men du skal heller røre med det. Ja, det skal du. Men det skal du. Ja. Det skal du. Sådan. Værsgo. Det var godt. Ja. Så er du dygtig. Du skal ikke kløjs i den. Er det tørre? Dygtig. Ja, du er en bandit. Du er. Det var godt. Ja, ja. Dygtig dreng. Sådan. Super dygtig. Super dygtig. Så slutter vi. Det var fint. Ja. Det var fint. Det var dygtigt, drenge. Det var så flot. Det var så flot. Ja. Du skal rydde op efter os, ikke?